Introduktion. Du lytter til romanen Balladen i Mekka af Hans Peter Bech, dedikeret til den danske samfundsmodel og indtalt af forfatteren. Prolog. Balladen i Mekka er en autofiktiv roman om Aalborg-drengen Henrik Bertelsen. Historien starter i juli 1979, hvor han sidder i et godt solidt job som fuldmægtig i Arbejdsministeriet. Ved siden af underviser han på Danmarks Forvaltningshøjskole og Københavns Universitet. Holder han næsen i sporet, ligger karrieren snorlige foran ham. Men det gør han ikke. Ud af det blå dukker der pludselig en helt usædvanlig mulighed op for at komme på eventyr. Og den griber han. Når vi synes, at udviklingen i dag er ved at løbe fra os, så er det altså kun fordi, vi har en kort hukommelse. Kapitel 1. Sommer i København. Invitationen. Det gav et sæt i mig, da telefonen ringede. Folketinget var taget på ferie, og de fleste på kontoret var væk. På en normal dag ringede telefonen jævnligt. Om sommeren gik der dage imellem, at den gav lyd fra sig. Måske skyldtes min forskrækkelse også, at jeg sad og halvsov. Det var en varm sommerdag i juli 1979, og deroppe under kobbertaget stod luften stille. Temperaturen nærmede sig de 30 grader. Tagvinduet var åbent, sådan i håbet om, at der kunne komme bare en smule gennemtræk. I det fjerne summede trafikken fra gaderne omkring Nationalbanken, Børsbroen og Holmens Kirke. Bortset fra baggrundsstøjen var der stille som i graven. Henrik Bertelsen, fik jeg sagt, da jeg endelig løftede røret. Det er din bror, Jakob, sagde vores flinke mand fra omstillingen. Skal jeg stille ham igennem? Den flinke mand var blind. Det gik først op for mig, da jeg en dag kom forbi hans lille rum og ville hilse på. Jeg havde været i jobbet i cirka et halvt år på det tidspunkt, og havde vendet mig til hans venlige stemme. Det var passende, at vi fik sat ansigter på stemmerne. Det fik jeg så, men han gjorde ikke. Alligevel virkede han glad for besøget. Vi udvekslede ofte små bemærkninger, når han afleverede en besked eller stillede et opkald igennem. Hej Jakob, hvad så? Sådan startede alle samtaler med mine 3 brødre. Jakob, hans tvillingebror Palle, og Ejgil, den ældste bror. Og så mig med 8 år op til tvillingerne og 10 år op til Ejgil. Jeg var en typisk efternøler. Kommer du over til en kop kaffe? Spurgte han. Jo, det kan jeg da godt, svarede jeg tøvende og skulle lige samle mig. Hvornår? Ja, nu. Jeg er blevet ringet op af den saudiarabiske ambassade om et projekt dernede. Hvad for noget? Ja, jeg ved det lyder sært, men kom over, så fortæller jeg dig, hvad jeg ved. Jakob var dengang medejer af, hvad man kunne kalde en gastronomisk bedrift i det centrale København. Der var en delikatesse- og smørbrødsbutik, et cafeteria og en restaurant i et og samme hus. Med fælles køkken og administrative faciliteter kunne de henvende sig til flere målgrupper med næsten samme produkter. Et kløgtigt koncept. Jeg kom af og til forbi på tidspunkter, hvor der ikke var så mange gæster. Så snakkede vi om arbejde, forretning, familie og alt muligt andet. En ridse i lakken. Jeg var tæt knyttet til Jakob. Som lillebror havde jeg altid haft mine storebrødre som forbilleder. De hjalp mig ud af mange giftige situationer, allerede da vi boede hjemme. Som lille var jeg en forsigtig type, der ikke brød sig om at slås. Det opdagede nogle af drengene i nabolaget og lagde an til afklapsning. Når de havde haft en lille snak med en af mine storebrødre, stoppede det øjeblikkeligt. Det var et lille mirakel, at jeg ikke blev trynet, når de så ikke var i nærheden. Men det skyldes nok, at de var meget tydelige med, hvad der ville ske, hvis der blev krøllet så meget som et hår på mit hoved. Min ældste storebror var nu ikke nogen slagsbror, men tvillingerne var særdeles hårdslående og lagde ikke fingrene imellem. De kunne sagtens finde på at slå først og spørge bagefter. Hvis nogen ikke hørte efter, faldt der brænde ned. Nogle gange også over mig. Som for eksempel dengang jeg brugte en af deres nyindkøbte grammofonplader som skabelon til at skære en cirkel i et stykke pap.
Sample complete. Ready to continue?